Må der gås på bordet? Hvorfor er vaniljekranse runde? Og når vi overhovedet alt det, vi skal inden jul? Spørgsmålene er mange. Man må sige, at det begyndte at ligne jul. Stort set alle steder, man går hen. Også hos Christian og far. De har nemlig fundet deres julehuer frem. Og hvis vi kigger ind igennem det lille vindue, så vil vi kunne se, at de er klar til at give dig endnu et afsnit af Jul med Christian og far. Den 12. december. Velkommen tilbage til Jul med Christian og far. Vi har fået en klage. Har vi det? Som vi selvfølgelig har taget til efterretning. Nu kan jeg ikke huske, hvem det var, men der var en, der klagede meget over, at vi havde nogle bamser til at stå foran os. Det skal vi ikke. Nej, så nu har vi... Var det ikke også bamser bagved? Jo. Jo, men det tog åbenbart, det er jo fordi, det tog for meget udsyn. Så nu har vi fjernet bamserne. Jeg synes, det er en blomst. Det skal du ikke sige, og så det er jo det, der er det sjove. Nå, hvad er det grund for den montering, du sidder i lige nu? Nå, jeg kommer lige fra jagt af. Nå. Så julehunden på. Er det godt nok, jagt og alt muligt har du på? Så du kom lige fra jagt, eller fra jagt? Jagt. Jagt. Jeg er på jagt. Er det lyst jagt? På et stort gods, der ligger lige herovre. Nå, hvor fint. Jeg har lige fået mig en ny lommekniv. Kan du se den? Den er godt nok flot. Det er en dolk. En dolk i. Det er ikke nogen tvivl om, det er en hukkestik og dækker. Den dolk. Det er en enig stik. Den kan stikke og skære og hive og slippe. Men hvor kom vi fra? Jamen, vi kom sådan set ikke fra andet end, at vi har sagt velkommen. Og været på jagt. Og været på jagt, og nu skal du have stoppet piven, kan jeg se. Så det er på mange måder rigtig fint. Hvad hedder det? Vi skal lige huske at slå slag for, at stadigvæk kan sendes ind til os med videoen. Send lige et billede ind af din adventskrans. Det var hyggeligt. Der skal jo tændes tre lys i aften. Det er rigtigt. Tre lys på. Det skal tændes i aften. Må jeg stille dig en lille gåde? Ja. Hvorfor gror der ikke blomster på Eiffeltårnet? Den fik vi. Nå, den har vi. Men... Jamen, det er lang tid. Jeg kan ikke huske alle de dage der. Må jeg stille dig en anden gåde? Ja. Hvilken nød har ingen skal? Jeg vil jo sige, jeg kender mange nøder, der ikke har den rigtig skal. Men det ved jeg ikke. Pebernødder. Nå, pebernødder. Ved du så godt, hvilke rejer, der ikke skal pilles? Nej. Samme rejer. Ej, hvor du kan mange. Vil du have en gåde mere? Ja. Hvad vejer en slagter? Kød. Som regel kød. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Du fik jo den her i pakkekalender i går. Og den er godt nok flot. Det må jeg nok have lov til at sige. Jeg fik den her i pakkekalender i dag. Så synes jeg rigtig nok, du skulle prøve at hælde noget af den op. Skal vi ikke prøve at smage den? Det synes jeg. Det var faktisk, kan du huske vores julemand fra sidste år? Tak, han sår svin. Nej, men da vi skulle til julefrokost. Op ved ham. Eller jeg skulle. Så var jeg inde på en tankstation. Lidt uden for Viborg. Og så købte jeg den her. Til ham? Nej, til mig. Men så fik jeg den aldrig drukken. Ja. Så har jeg haft den i min inderlomme. Men derop så jeg den stod på hylden nemlig. Og så sagde jeg til ekspedienten, må jeg godt bede om den flaske sorte svin? Og ved du hvad? Så han sagde, du ikke skal være der sidst! Sagde han så. Ej, det gjorde han ikke, fordi det var en dame, og hun var dejlig dansk. Hvad hedder det? Vil du høre en anden lille vittighed, når vi snakker om det? Det var to udlændinge, der kom ind på et værtshus. Så sagde de, to sorte svin. Tak. Så sagde kromålet, det kan jeg sgu da godt se, men hvad skal I have? Det er mor, ikke?
Det var to anden generation til en mand, der kom op til en pølsevogn, ikke? Og så sagde de to rester, så sagde pølsemanden, ikke? Jeg skulle da godt se, hvad skal I have? Hold med dem der. Skål. Skål. Det er bolsjer. Ah. Jeg kører den altså lige over. Hvor kæft, det giver varme. Ej, jeg har helt glemt, hvor dårligt de smager. Altså, på den anden side, så skal man drikke det på en gang, så får man sgu kun et liv. Ja, for det er puha. Det smager godt. Det er jeg ikke sikker på, at jeg kan holde til. Der er mere til i morgen. Fy for helvede. Men med det, så synes jeg faktisk, vi skal sige tak for i dag. Og så husk at tænde øjevindskransen. Jeg synes, det vil være hyggeligt. Tre lys. Eller? Vi klipper. Nej, det er, vi skal ikke klippe. Vi skal ikke klippe. Jamen, jeg tænkte julehjerter, vi kunne godt klippe. Det kunne vi godt. Ved du hvad? Skal vi ikke sige, det var det? Jo, jeg tror ikke, vi kan mere. Så ses vi i morgen. Det gør vi. Tullut, din lille røver. Og la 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 la. Det var det for i dag. Men Christian og far er tilbage i morgen. Og indtil da, kan du måske se en anden af de mange gode videoer på kanalen. Du kan også drikke en kop varm kakao eller bygge en kælk. Du kan jo selvfølgelig også hoppe ind forbi vores Facebook-side, hvor du har muligheden for at være vores nissereporter og sende os din videostatus på julehyggen. Vi ses i morgen.